Øjenlågene har været tunge, energien lav og overskuddet fraværende. Men sådan er det ikke længere, for det kan godt være, at du har søvnapnø, men du er i behandling, og det gør hele forskellen. Jeg fik det så godt, så jeg har slet ikke tænkt over siden, at jeg skulle det være. Jeg vågner jo ikke op med hovedpine mere. Jeg vågner jo op frisk og veludhvilet, og får min et eller andet sted mellem 6 og 7 timers kvalitetssøvn hver nat. Det er jo fantastisk. Nu kan jeg holde mig vågen hele tiden. Det besvarer spørgsmålet, kan jeg leve et godt liv med søvnapnø? Hvis du følger din behandling, så er svaret ja. Rigtig mange siger, at de får det 6. gear tilbage, de har manglet. Og det vil sige, at langt de fleste har jo gerne lyst til at leve længe jo. Og det vil sige, at man kan sagtens leve et liv med søvnapnø. Altså, jeg tænker overhovedet ikke på i hverdagen, at jeg har søvnapnø. Altså, og det er en helt normal ting for mig nu at tage masken på, når at jeg går i seng. Altså, sige, det eneste tidspunkt, jeg tænker på det, det er, hvis jeg har skulle date nogen, og man har skulle sove sammen første gang, der har jeg godt lige kunne sige sådan på forhånd, du skal altså bare lige vide, at jeg har altså søvnapnø, og det kræver altså, at jeg sover med den her maskine her, men jeg har aldrig hørt noget, at der er nogen, der har sagt, der gider jeg fandme ikke sove med dig. Altså. Så hvis du mistænker, at du har søvnapnø, men ikke er blevet udredt, så er det bare med at komme afsted. Gå til din egen læge og insistere på at få det undersøgt. Simpelthen. Og giv dig ikke. Bliv ved. For helt sikkert, så får man et nyt liv, når man får en CPAP-maskine. Det er ingen tvivl om det.